Hey, hvad så Jillas? Dahl Tech her, og velkommen til nogle afsnit af ALP Vlogsene. Endelig er den sidste dag 3 kommet. Der er ikke nogen direkte intro, siden det var ment til, at dag 2 og 3 skulle kombineres med en F1. Så de her vlogs er, som I nok måske har opdaget, sponsoreret af Frog Gaming. Ja, cringe intro til side her, de er simpelthen nogle awesome PC Builder, som laver en awesome gaming computer til yderst kompetitive priser. Tjek den ned i beskrivelsen for flere detaljer, og husk at bruge rabatkoden STATICTECH for 100 kr. Rabat ved næste ordre. Husk det er en begrænset periode, og ellers, take it away. Han sidder og snakker med folk på Discord, samtidig han ligger og sover. Han er på Discord server med folk på. What the fuck, har du sat scary sounds på, eller hvad? To timer med Forrest, Gary, Science og Ghost, Darkness. Den gud er god. Så kan jeg ligge og høre på det. Og så sørger vi lige for, at vi skal fuldt op. Og så der med YouTube. Der er sådan en controller også på headsetet. Det må jeg fint nok. Hvorfor laver du jobs en jumpscare på ham? Og bare som Erim eller et eller andet. SpongeBob. Hvad? Jeg blæser ud, skulle det ind i ørene. Hvad? Jeg blæser ud, skulle det ind i ørene. Ja, det skulle være meningen. Shit. Men det var ikke min idé. Nej. Er det der for real? I have a pen. I have a pineapple. Pineapple. Er det ikke mega højt, Daniel? Hva? Er det ikke mega højt, må jeg lige høre? Det er lidt højt. Ej, hvad fedt! Jeg er lidt højt, Lukas. Jeg er en lille smule højt, ja? Du fandt det så, mens du snakkede med Lina og Tobi. Ja, ja. Ja. Du var fuldstændig væk, mand. Ja, det er ingen væk, bro. Nå, jeg har lige lagt på, du kan gå ind på den igen. For det skulle det være. Ja, fanden! Jeg har ikke været til at jeg har behov for en bedre reaktion end det der. Du skulle have sat den her Windows XP på, mand. Ja, det var også rimelig irrigt, men det er fordi, den der controller, der, han har altid lyder, at skulle futte, og så bruger han andre controller på headsetet. Men den lå han under dynen med, så jeg kunne ikke få fat i den. Nej, det er sgu en YouTube-ven. Det er min YouTube-vens video. Hej. Det gør lige igen, det er bare det perfekte Tinder-billede. Yeah. Mester Staltek, han skal til at spise noget chili. Det ser rigtig lækkert ud. Det er jo en af de her stærke chilier her, vi har med at gøre. Det er faktisk den stærkeste af de stærkeste fra den her chili. Og det ser nok blive spændende. Ja, så jeg prøver lige at give mig selv en lille smagsprøve at tage sovsudgaven. Og hvis jeg kun lige akkurat overlever den, Så tager vi det til next fucking level. Okay. Lad os se. Der er en lille bitte smule sovs på. I kan nok ikke se det så godt, men forhåbentlig kan I se det lidt. Alright. Jeg har en tom mave, så jeg har sådan set nærmest ingenting at miste. Men jeg har nærmest kvalme bare at se på den sovs der. Jeg har meget respekt for det. Okay. 3, 2, 1. Nå, vi kan lige pludselig se, at din hudfarve den skifter. Du bliver sådan lidt rød nu. Den er stærk. Jeg skal lige høre en status fra din side af, hvordan, ser det. Hvordan er den? Chili's not hot. Ja. Okay, den er faktisk pisse stærk. Ja, nu kommer det. Nu kommer det. Nu kommer det. Hvor sidder det henne?
sidder lige på spidsen, og så lige her nede omkring halsregionen. Ja, så det sidder ikke op i ganen eller noget som helst. Nej, tak herre. Er det overskuddet, vi har for Sara, vi også en Carolina Reaper? Hvis I vil se resten af, hvordan det gik, da jeg skulle spise den Carolina Reaper, tjek link i beskrivelsen. Godt. Ja, hvad siger du? Er du fristet? Ja, jeg er done nu. Jeg skal bare... Jeg tror ikke, der er så meget mere at vise nu. Du er nice. Ja. Jeg er fan. Det er bare youtube.com/staltek. Nice. Efter jeg har givet min egen forsvag på, hvor stærk en Carolina Reaper er, her er Chili Spanish konkurrencen. Det bliver hot. Okay, sorry. Dårlig joke. Tilbage til video. Skal den sidde skæv? Skal den sidde skæv? Den skal sidde skæv. Macho man. Du skal have sådan en. Can he do it? Det tror jeg ikke. Det tror jeg godt. Hey, vil du lige se det i videre syn? Han går efter $60. Ja. Det gerne. Oh yeah. Det er sgu da matrosen og... Ja, den slår rigtig meget. Det er matrosen og Abraham Lincoln. Nå, han står hele tiden med hånden her, gør han ikke? Ja, det er derfor, du gør sådan her. Ja. Og så er der matrosen. Max, du skal bare lade være med at tænke på det, så kig på vores skjoldede hatte. Jeg er ikke bange overhovedet. Tænk på kokkjo, så går det. Hvis du er ligesom med kokkjo. Så må du have kondom i munden. Og så bare sluge hele mælken bagefter. Oh shit. Nej, det er det, han skal gøre med. Vi skal sgu da have chili crash næste år. Ja. Bare bunde sådan 10 flasker og sådan noget. Så shots af chili ting. Og så skal det hey Max, hvis du dør, så kommer jeg til din begravelse. Så kan holde jeres skive. Hvis du dør, så får jeg mange views. Han vinder jo. Vi kan bare sidde og proppe ned i halsen. Jeg hjælper med overclock. Jeg er første ret på den. Ja, overclock er hans konfliktkort. Vi kommer til hans begravelse, så. Ja, skal op på masse views der. Livestream er der. Vi putter en kiste ned. Så står der sparket til, hvor han ligger der død. Er du okay? Læg dig ned, for helvede. Jeg burde lige understrege at sige, at det kunne jeg ikke finde på. Det var en god. Du er ikke pæn nok til at være på den her side af kameraet. Fuck yeah. Okay, så er vi klar med chili-spagning. Og vi lægger os selvfølgelig ud med den spagning først. Chili. Og det er sådan noget ass-kicking bacon. Og det foregår på den måde, at vi tager Svage pisser! 3, 2, 1. Så smed bare skeen om spænd. Hvis du er lidt stærk, så er det sådan en sød chili. Er det godt? Nej, ikke så meget. Jeg tog sådan en stykke her. Og så tog jeg også det der nedenunder der. Der er nogen, der ser ud som om det er stærk, og nogen, der ser ud som om det er ikke stærk. Nej. Smager helt sød chili. Ja, det smager lidt som det chili, jeg plejer på min ædelse. Ja, Tommy, når man spiser en Carolina Reaper, så har det ikke noget at skulle have sagt. Jeg tror bare, at den her stærk nok, jeg tror snart, den er god. Ja, så prøv at tænke mig så at spise. Jeg prøver sådan en bacon, det vil sige, at den er ingenting i forhold til Carolina Reaper. Nej, så er det sådan at græde. Jeg græder for mig. Jeg kommer også til at tænke mig. Den smager faktisk godt. Jeg har fået en mund og en tunge. Det var faktisk ikke dårligt.
Yes. Det smager faktisk okay. Han tager bare godt. Ja, det var ikke stærkt, den der smager. Nej, jeg synes, den smager faktisk rimelig godt. Er det smag? Om det er det, Emma? Er det stærkt? Ja. Kan du se det? Den er begyndt at blive stærkere. Ja. Det mærker jeg. Ja. Man kan mærke den krasse. Jeg kan overhovedet ikke mærke det. Krasse den mere. Det er mere. Det er bare springe videre. Jeg glæder mig til spontaneous combustion. 3, 2, 1. Værsgo. Er det godt? Må vi se nogle tunger? Den der, den er meget som om, den var mere og mere. Er det stærk? Jeg synes, den anden, den var stærkere. Er det stærk? Den anden var stærkere. Var det bedre? Ja da. Den krassede mere, så du tænker. Den original. Sigt, det er stærk. Den er så krassede. Ja, den anden. Den her, den smager sådan fint, men den anden, den krassede sådan. Jeg glæder mig til at Carolina Reaper. Ej, jeg har Kasper, jeg fik et stykke til. Er jeg clear? Og det gør jeg også. Ja. Wasabi! Han hedder Kasper. Hvad er Sabine? Ja, det gør det også. Nej, en gruppe, der ønsker lige. Hvor er det for lidt? Ja. Wasabi. Døbningen. Det gode, hvis det her det wasabi, det er, at det ikke er særligt. Det smager faktisk sødt. Det smager faktisk sødt. Det smager utroligt godt. Hvad? Nå. Jeg synes ikke, det brænder. Jeg synes bare, det krasser utrolig meget. Ja, det krasser helt vildt på tungen. Altså, prøv at tænke, hvor meget jeg spiste den Carolina Reaper oven den der første, I også spiste. Ja. Er det stærkt, Frank? Jeg synes ikke, det er stærkt. Jeg synes bare, det krasser. Det var godt. Eller få mig på en lille mave, synes jeg. 3, 2, 1. Hold op, du ryster dig helt. Ja. Du er helt rød i hovedet også. Kom, man. Åh, her er det godt. Hvor er det?
Nej, jeg skal bare hoste, jeg kommer til at køre. Er det der din yderst? Holy shit. Den har jeg ikke prøvet, den der. Det var den, der prøvede. Hvad? Det var den, der prøvede. Jeg synes, altså, jeg kunne holde den ud. Spontaneous combustion, kom så. Ja, jeg kunne holde den ud. Okay. Ja, ja. Er det godt? Ja. Trækker vi os herovre? Nej. Nej. Slut lige lidt. Sker frem. Nej, for helvede, jeg bliver. Eller jeg bliver fucking svimmel. Jeg er fucking svimmel, Kasper. Skal vi stoppe? Nej. Skal vi stoppe? Nej. Så gør man mindre 2 sekunder. Er det virkelig den, jeg spiste først? Kom så. Jeg vil sige, den er ingenting i forhold til Carolina Reaper, den der. Nej, det var mig, det vidste ikke den. Ass blaster. Ass blaster. Nej, men vi skal til at indtage noget, der hedder ass blaster. Ja. Der er sgu ikke mere mælk. Der er ikke mere mælk. Nej, jo. Det bliver en sjov tur på toilettet i morgen, kan jeg høre. Stopper vi herovre? Er du sikker? Det er fandme sejt, det der. Åh oh, ja, den er god, tror jeg. Den er tyk, den der. Er det kontor? Kom med det. Kom med lortet. Det er en lille tomato. Holy fuck. Så. Fy for... Ej, nu smager hemmet. Hvad er den næste, der skal tages? Det er... Pinas, vi har her. Holy shit. De skal jo... Ja, Max, du er ved lidt rød i hovedet. En lille smule. En lille smule. Jeg var anstrengt for ikke at... Chili's not hot! Man's not hot! Ej, jeg kan ikke. Jeg trækker mig. Træk. Fuck, gem det! Jeg kan ikke. Der er meget mælk til herren her. Okay, kom her. Ha' mere. Peanuts. Tror du, han vil have noget mere mælk? Ha' mere mælk. Godt, de har. Der er en, der spørger, om vi har mere mælk. Nej, jeg kan den er tom. Det er bare begyndt at smage sådan noget. Hej Patrick. Hvem skal bruge mælk? I'm in good. Har I spist dem alle sammen? Ja. Er de gode? Ja. Holy shit, det var den, jeg spiste. Og indtil det her, så tænker vi,
Nej! These nuts. Fuck, det brænder stadigvæk. Ja, prøv at tænke mig, det er først nu, jeg har sluppet af med min Carolina Reaper. Hvad fanden var det 2 timer siden, jeg åd min? Og en time siden, tror jeg. Jeg kan jo stadig mærke den. Ja, nu er det næsten væk. Okay, jeg kan ikke mærke den længere. Jeg presser for fanden på mig, jeg tror, jeg kommer til at slå den. Det er svært! Fuck, jeg skulle have trækket mig. Hvad? Jeg skulle ikke have trukket mig. Jeg hører over, fordi det er der, det tager jeg. Kommer lige med en ske mere. Ja, det er rigtig sjovt. Vi hælder lidt. Vi hælder lidt. Og så Max, you can fucking do it. Ja! Det bør du blive med. Nå, det er vand. Ja. Bare slut. Er I klar? Ja. 3, 2, 1 nu. Sådan der. Shit. I skal sgu da finalen med Carolina Reaper'en. Hvis jeg kan tage den, så kan I fandme også tage den. Det er dem, når. De har bare sådan en for. Hvad? Er det godt? Ja. Skal vi lige have 3 mere? Vi kører bare. De siger det værre, så jeg tror, der er en, der overgår. Ja, det er hæver. Jeg fornemmer, der roste. Og klapper. Den der hedder Carolina Reaper, det er jo en af verdens stærkeste. Det er ikke den stærkeste, fordi man har fundet nogen, der er lidt stærkere. De er helt oppe på det, der hedder 2,2 millioner på skoleskala. Og det er ret stærkt. Der står en her ved siden af, han ved alt om, hvad det vil sige, hvor stærkt de er. Og de tørre længe har han. Der kan faktisk stå lidt blød. Til gengæld er den lige så hot som mig. Oh, hey. I see what you just did. Yeah. Anders, jeg skal lige hurtigt bruge din mening. Hvad? Jeg skal bruge din mening. Ja, må jeg høre. Hvis du satsede en 20 på hvem der vinder, hvem tror du af dem vandt? Altså jeg caller ham der i den grønne, tror jeg han vinder. For han har vundet så mange ting, så han vinder også den der. Ja, jeg tror også det er ham. Det han skal Maxi. Tage den. Han hedder Maximilian. Og så er der ham til venstre, og det var fuldstændig kold, mand. Max, er du ved at få tøjlet? Hvad? Er du ved at få tøjlet? Hvad? Ja! Inden vi tager den næste, så skal jeg lige se en over. Åh, nej. Jeg er lige så stor, hvor jeg går i stedet skud, ikke? Så kommer hans mor og holder spanden. Det kan vi se bagefter. Ja, det kan vi. Er det Carolina, de får? Nej, det er sovs. Det ja, men der kommer Carolina Reaper snart. Det er normalt så. De varmer op til den. Men he did it. Hvor mange skulle Ville bare spontaneous combustion på? Det er Reaper, det er den der er på skolen. Ikke tænk på fanden, Mark. Ikke tænk på fanden, Mark. Nej, ikke tænk på fanden, Mark. Væk med.
shit. Shut the fuck up. Oh! Ah! God damn! Den er fæl, den er. Er det den, der hedder Reaper? Ja, det er Reaper. You can do it! Hos mig, der er det første lyd, jeg slapper af med, det er over halvanden time. Men jeg har altså også drukket næsten en liter slås, altså. Og du tog en halv liter. Er I klar på en? Ah, vent, vi kan lige have nogle peanuts her i imellem. De stakkes deltagerne. Jeg skal i hvert fald ikke have chili cheese top fag. Nej. Det er lidt travlt. Max, du skal med på Mac'en og have chili cheese top. Bare høvle dem ind alle sammen. De skal være med. Oh! Holy shit! Det er sgu, der går hul igennem stolen. Det kommer så hårdt ud, det var. Ja, boom! Jeg ved, om vi egentlig skal klappe af... Vi skal klappe i kor, når han gør det igen. Klappe i kor, når han gør det der, ja. Ja. Altså, jeg kan jo. Jeg har nogle penge. Ja, dude, skal vi købe en kokke? Tommy, må jo godt give ham en kokke, jo. Ja. Nu får de lige mælk først. Ja, vi, altså, vi har penge. Det tager han, altså. Vi får også godt kokke. Det kan vi bare gøre. Vi gør noget fucking do it. Ja. Der er kunder i Bixen. Er der kunder i Bixen? Ja. En kokke? Ja, der står på, der står 15. Hey, Max, vi har en gave til dig! Ja, vi skal huske at løse Max, hvor er det kokke? Nej, desværre. Fuck god idé, jeg fik. Skal du have en mere? Åh. Læg mig mælk. Jeg skal mælk. Max, du har vundt en computer. Åh, er det sjovt? Jeg har købt en kokke til ham. Gør det. Do it. Skal du have en mere? Vi giver.
ja for satan. Han sagde ja for satan. Do it! Har du en 10'er, dude? Fuck. Jeg har kun 2 5'er. Nej, prøv lige vent. Men jeg har sgu 3 5'er, perfekt. Yeah. Better hurry the fuck up. Det er Max, der er. Yeah. Ja. Jogger den igen. Det, vi købte også en cocktail til at føre sig bundet af. Ja. Og nu med. Nej, det er Max, der skal. Jeg ryster lige for ham nu. Ja, det gør ikke så meget. Værsgo, Max. Max. Passer du lige på? Vi skal på toilettet, og så kommer jeg til at brænde endnu mere. Åh! Desværre, nu skal jeg lige bruge den til lige at vaske det hele væk. Det er kølevæske. Men jeg bliver sgu helt tørstig selv. Det kom jo, mand. Der står en lille kop te her. Jeg tror, jeg takker nej. Vil du have det her også? Dude, jeg har kontanten. I'm gonna do it. Og så en Snickers. Hvad koster en Snickers? Er det ikke 10? Det er 10 for en del ene, der er her. Ja. Så må jeg 25 eller sådan noget, eller kommer. Skal du vel have 75 igen? Ja, det skal jeg. Skal jeg ryste på? Ja. Nej, det er den pat. Ja. Og så lige en Snickers til at spise på. Men ja, så kan man ikke sige, at jeg ikke er en kuglemand ved at nærmest og... Han købte også et Snickers til ham. Ja, så jeg tænker, at det var noget, han kunne have fået tykket på, sådan, så det danner et lag. Ja, jeg kan også give ham noget andet, han kan tykke på. Ja. Det er svære, han vil bare sluge det i en mundfuld. Og byde den af. Nå, Max, hvad er status, efter du har gennemført mere eller mindre hele challengen? Utrolig stor smerte. Har du ondt i maven? Ikke så meget i maven, som i ansigtet. Åh... Oh. Ja. Nå, men jeg håber i hvert fald, du er glad for, at vi kunne give dig 3 kopjord og en Snickers, du lige kunne betykke på. Jamen, mange tak. Det er... I appreciate it. Yeah. Oh. Nu tror jeg, det er spændens tur til at være tæt på kæft. Ryger det ned? Op. I'm ready for the camera. Oh. Yeah. Oh god, det stinker, mand. Det var en dum idé. Ja, så ryger det nemlig, så bliver det endnu værre, tro mig. Oh. Det er fandme koldt, det der. Holy shit. Bare sig til, hvis du skal have mere kokke, skal vi nok skaffe det. Ej, hvis det alligevel ryger retur, er der så nogle point i at drikke det? Hva? Er der også nogle point i at drikke det, hvis det alligevel ryger retur igen? Ja, det er der faktisk. Nå ja. Ja, okay. Lige at skylle røret der. Nå, men hvad hedder du på YouTube, så kan jeg shout dig ud for at være Maxwell med. Gaming. Maxwell Gaming. 22 stops. Fuck ja, yeah. Jeg skal nok sørge for, at du har lidt mere end 22. Så det var alt for den her omgang, Chillers. Jeg håber i hvert fald, I nød videoen og med at se alle de her mennesker, der var det godt nok begyndt at pakke ned, sådan kan det jo gå. Men det var sådan set alt, jeg havde for den her omgang med ALP landet. Tusind tak til Forgaming for, at de vil sponsere med til eventet der. Lån computeren, som har stået derovre. Jeg har nok hørt det flere videoer efterhånden. At den har faktisk været rigtig awesome. Altså, jeg har kunnet spille, eller mere, gæsterne, de kunne jo spille de spil, som de gerne ville, som Overwatch og Hearthstone osv. Så det var jo ikke noget problem. Jeg kunne godt tænke dig at have nogenlunde samme computer, eller endda bedre computer til nærmest samme pris. Tjek link i beskrivelsen, froggaming.dk. Like videoen, hvis du synes, det var awesome. Dislike, hvis du synes, det var det værste shit ever. Like min Facebook-side. Tjek Skype i beskrivelsen igen. Tusind tak til Froggaming. Og det har jeg nærmest glemt at sige hver eneste gang. Der er faktisk også en rabatkode næste gang, du køber din næste awesome gaming-computer, som er bygget af gamer til gamere. Hvis du bruger rabatkoden STALTEK, altså STALTEK, så får du 100 kr. Rabat ved din næste køb af en awesome gaming-computer. Og siden at fragten jo desværre ikke er inkluderet i deres priser, når det kommer til computer, så betyder det, at du nærmest får fri fragt. Så tjek ned i beskrivelsen, brug rabatkoden STALTEK, og du får 100 kr. Rabat næste gang.